Nicolas Mikkelsen, det blev 1-1 her mod AGF. Hvad er din umiddelbare reaktion? Nej, jeg synes det var egentlig... Jeg føler jeg egentlig kunne ha gått begge veier. Så jeg synes det egentlig var fair med ett poeng. Og vi skulle gjerne hatt med de tre poengene i aften i dag. Vi kommer bagud ret tidligt i kampen, må man sige, og så er det lidt frem og tilbage, og vi scorer på et flot mål af dig. Hvad tænker du om kampens udvikling? Nej, jeg synes vi startede lidt trægt, men vi kommer mere og mere ind i kampen, og synes vi kommer mere og mere ind i kampen utover kampen og ja, gør en okay kamp. Vi kan godt lige dvæle ved dit mål. Hvordan var den at få den banket ind der? Ej, først og fremmest så var det dejligt at endelig få scoret sit første mål. Og ja, jeg har trænt lidt afslutninger i de sidste ukene nu, så det var dejligt at få ind det mål i hvert fald. Ja, anden halvleg, der var der jo to annullerede mål. Altså, du ser det var lidt frem og tilbage, men der var jo lidt momentum i anden halvleg. Ja, det følte jeg, sådan helt på slutten af kampen der. Og i starten der. Så, men ja, jeg følte det var åpen kamp egentlig. Så det kunne ha gått åpen veier, begge veier. Vi kunne ta tre poeng, de kunne ta tre poeng. Begge stod med et poeng, så det var fint. Og her til sidst, hvad ser du til fansens opbakning? Ja, jeg synes det var helt fantastisk. Så jeg føler at det er en... At det er en 12. mann på banen, og ja, de gir mye lyd fra seg, og ja, står der ut hele kampen. Tusen takk. Takk skal du ha.